Velkommen til programmet Hvordan er det at være punker? I dag skal vi møde en rigtig punker og spørge, hvordan er det egentlig at være punker? Okay. Okay. Hvordan er det så at være punker? Punker? Du er den sygeste punker nogensinde, ikke også? Past. Du er Danmarks sygeste Jeg har punker. også. Selveste Mathias Nielsen N. Hvordan er det at være punker? Du har smidt. Ja. Ja. Se dig lige på. Jeg lige på sort. Hvorfor det? Hvorfor? Der skal være så mange farver i verden. Er der for mange farver? Mange farver. Er der for mange farver? Ja. Det en rigtig punker siger er, at der er alt for mange farver i det. Jeg har emo faktisk. Jeg tror, at vi er kommet til det forkerte sted. Vi skal ikke ses. Hej hej.